begge fejler var der. Han var virkelig godt præsenteret. Ja, og synkronisert. Ja, meget. Det virker som om de har trænet. Nummer 1 Det er en working man. Hvad? Det er en working man. Henrik. Hvad? Henrik nummer 2. Henrik, nummer 2. Meget fin pigment over hele kroppen. God form. Også 2 boller. En meget fin ryg, og også god håndtering af handleren. Lille bitte smule aggressiv der. Ja, og nyt. Også 2 boller. Meget stor. Meget fine, rene negle. Gode tænder. Veltrimmet. Jeg tror, hun mener hår. Og om Thomas. 2 boller. Lidt uregerlig, sådan, men vi mener, det er handleren, der trænger lidt træning i at håndtere. Ufatteligt bra pigment. Vinderen på baggrund af helt fantastiske showbevægelser. Thomas! Tag den på! Tag den på! Jo, uten på klærne. Ja, det går. Ja! Det er fandme mod! Du vet det her kommer på Facebook, Thomas.